Nå, Brian, hvordan er det at være med som pressechef for Danske Landshold? Jeg er ret glad for at blive udtaget, faktisk. Og lige fået hængende hår, da jeg fik lov at komme med. Hvordan er forholdene hernede? Forholdene er ret gode, der er jo sol og dejligt varme, og jeg har fået... Anders har været så venlig at putte sportstab på mit, mit halvdårlige knæ. Er det det, man kalder en hypokonter? Ja. Okay. Hvad med pressefaciliteterne hernede? Er de gode? De har ikke fået bygget dem op endnu. Jeg ved det ikke helt. Der er ikke noget strøm. Jeg ved ikke helt, hvad det bliver til.